Der er desværre ingen vand i hanerne. Hvorfor ikke? Beholderne og portalet er blevet læk. Sker det ofte? Hver dag. Nå, det ordner jeg. Vi må have fat i en blikkenslager. Hvad hedder sådan en fyr på spansk? Det fik jeg ikke helt fat i. Jeg har den nu. Så det lever lidt at ringe efter en gas- og vandmester. Aqua. Gas og hvad sagde de? Aqua. Aqua. Kvak. Aqua. Aqua. Ja, tak. Gas og lava. Sludderbold. Har jeg ikke bedt mig om at anskaffe en lokal mand af den slags, der kan ordne den slags ting? Det har jeg allerede gjort. Nå, men så beder mig om at skaffe vand. Angående. Jeg har ikke tid til. Hvorfor ikke? Der sidder 8 gæster fast i elevatoren. Hvor længe har de siddet der? 3 timer. 2 af dem skal på toilettet. Det er meget pinligt. For de 6 andre. Hvad ellers? Hvad med den dame, der kom sammen med pastoren i nat? En dame? Er mig? Ja, hende, der selv havde nøgle med til fyrstesuavitten. Nå, hende. Ja. Hvor er hun forresten henne? Hun er på fyrstesuavitten. Vi bliver nødt til at have hendes navn. Ja, men så beder om hendes pas. Ja, men hun siger, at det bruger man ikke der, hvor hun kommer fra. Under navn skriver hun her. Hulkort nummer 8.639.542.187. Født første gang år 67 før juniors fødsel. Og da jeg spurgte, hvad hun mente med junior, svarede hun... Lad være at stille den dame flere spørgsmål. Giv mig kortet. Hvad så med regningen? Damen er min gæst. Hvordan skal jeg bogføre det? Noter det under uforudsete udgifter. Ja, det er damen, der sidder derude. Det var jeg klar over. Klar over? Hvad mener det med, at de var klar over det? De må da endelig ikke tro, at jeg har. Jeg mener, at hun har. Jeg har hvad for noget? Lad nu være med at stå der og spille dum. Tror du ikke, jeg ved, at når en dame har siddet på min venstre vinge hele natten, og så pludselig sidder ude på min balkon om morgenen, så vil et hvert normalt mandfolk tro, at vi har... Og det er netop det, vi ikke har. Jeg må vist hellere gå. Ja, tak. Vil de være så skal jeg sørge for, at min bagage bliver bragt op? Den kom på 5 minutter siden. Bagage? Ja, du. Jeg vil nødt at overvægte maskinen. Den skal komme op om 2 minutter. Jeg beklager, at jeg har glemt deres nummer. Det er altså også meget langt. Vi er jo mange deroppe, lille gumme. Jeg må vist hellere gå. Ikke for min skyld. Nej. Men for min...